Hej, jeg har fået tildelt opgave nummer 5, og man kan se min opgaveformulering her i TI Inspire. Vi skal benytte tabellens data til at bestemme en forskrift for n. Det gør jeg ved at indsætte alle vores data i et liste af regneark. Og jeg har så lige snydt lidt, og det har jeg allerede gjort her. Og så vil jeg gerne lave eksponentiel regression for at få vores forskrift. Det gør jeg ved at trykke der. Og så skal jeg have min x-værdi, det er årstal, og min y-værdi, det er dræbte næsehorn. Okay. Og så har jeg min a- og b-værdi her, og dem skal jeg så huske at bytte om på, fordi ellers så går det galt. Og så er min regneforskrift n, c, og så har jeg min regneforskrift her. Så vil jeg lave opgave B. Her skal jeg gøre rede for, hvad værdien af A fortæller om udviklingen i antallet af dræbte næsehorn. A, det er vores fremskrivningsfaktor, og ud fra den kan jeg beregne R. Det gør jeg ved at sige, R er lige med A minus 1. Og jeg har så lige glemt at definere A, men vores A, det er 1,78. Og så kan jeg beregne R, som så er 0,78. Det betyder altså, at antallet af dræbte næsehorn stiger gennemsnitligt med 78% om året. Så vil jeg gerne lave opgave C. Her skal jeg benytte modellen til at give et skøn over antallet af dræbte næsehorn i 2013, hvis udviklingen fortsætter. Det gør jeg ved at indsætte 9 i vores regneforskrift. Så jeg skriver n, fordi det er det, jeg kalder vores regneforskrift, og så skriver jeg 9 på x's plads, fordi x var hvor lang tid efter år 2004 det er. Og så trykker jeg enter. Og det bliver så 1144. Ja. Hvorfor fuck gør det det? Og det er fordi, at jeg lige er kommet til at lave en lille fejl her. Der skal stå 83 her. Og så får jeg så 1225,182. Det vil sige, at i år 2013 vil der være 1225,182 antal dræbte næsehorn af krybskytter i 2013, hvis udviklingen fortsætter. Ja, det var så min opgave.